Altså, det er set før. Det er det der. Jeg er ikke engang ved at optage lige nu. Men jeg tænker, jeg er nødt til lige op. Åh oh, nej. Oh, okay. Okay, jeg tror der var sådan helt vildt meget igen. Det er faktisk ikke... Det er faktisk ikke dumt. Jeg tror jeg lige, jeg prøver at tage på. Åh nej. Jeg tror, det stoppede der. Han sidder simpelthen og sender gaver lige nu. Han er syg i hovedet, er han. Jeg sad egentlig bare lige spillet, fordi jeg var ved at klare... man skal nakke de der IO guards til den her uges challenges, som... Det har jeg ikke lige fået gjort. Så der er bare lige inde i noget... Jeg kan faktisk godt lide den her. Okay, ham der tager på sig her. Mange tak. Vi er ude fra, det stopper her. Er der for mange penge, den? Jeg ved ikke hvad, altså... du har for mange penge, knægt. Er der... Okay, men så... Mange tak. Oh my fucking god. Jamen, jeg ved ikke, hvad han har lavet. Han har... Ja. Yeah. Tak. Nå, men tak igen til Sejleren for de mange gaver igen. Jeg tænker, at... jeg ved ikke mere, jeg vil optage det her, men nu... Jeg har underlagt nogle af de der IO guards for at skaffe det XP. Jeg er på 31 lige nu. Jeg ved ikke, om det er det sidste stage, eller om der er en stage mere. Men dem vil jeg gerne have klaret for at få det XP. Og det er lidt ærgerligt, altså jeg er ikke regnet med, at det ville gå godt, så jeg optog ikke, så var jeg skrevet med, at nu kommer til at gå galt, men det er. Jeg spillede 2 solo games, og så Team Rumble game imellem, men jeg vandt begge 2. Selvom jeg var landet sådan lortested, jeg landet ude ved, hvor fanden var det, landet han? Steamy. Og så er der en chance for, at der kan spawne en deroppe, de der baser. Der er sådan en kort, jeg bruger, som jeg så lige kan huske. Lige sætte et billede ind af, så jeg kan se, hvor jeg alle sammen er henne, og så går jeg ind bare rundt og tjekker, og så nakker dem, og forhåbentlig ikke dør til dem. Jeg døde faktisk, det var så ikke i de her 2 games, det var lige, da de kom ud, der døde faktisk til de der IO guards. Det var ikke så godt. Det var fordi, jeg skulle klare sådan en daily challenge samtidig med at man skulle shake, at man skulle samle en modstander op, og så kaste ham igen. Og det gjorde jeg så i duo, hvor jeg nakker en, og så kastede det, virkede ikke, jeg ved ikke hvorfor. Så læste, at de virkede med dem der. Så gik jeg ind, og så nokede en af dem der. Så stod jeg bare og tankede de 2 andre, mens jeg fik ham der samlet op og kastede ham. Og det virkede. Så ved I det, hvis I får den challenge. De der daily challenge generelt, sådan giver os lidt dumme. Jeg er ikke stor fan af dem. Så hvis jeg gerne har fået sådan nogle, hvor man skal ind i party, du ved, eller køre rundt på sådan en bane. Dem har jeg dog ikke fået. Men det med, at man skal gøre damage, for eksempel. Man skal gøre damage der nogle gange, og man skal gøre damage der nogle gange. Altså, det er sådan steder... Altså, jo, lander måske et par stykker, men det er jo ikke sikkert. Ja, men nu går det nok den anden vej, for det nu optager jeg. Så plejer det at gå dårligere, men... Ja, nu vil vi se. Jeg går lidt efter de der... Ej, uart, så skal jeg have noget XP. Når jeg kommer tættere på level 100. Jeg plejer at tage herop. Man kan faktisk se pletterne på mappet nogle gange. Man kan se, der er sådan en lille plet der, hvor den kan spawne. Jeg plejer at tage herover, og så tager jeg herop og herned. Og så mener jeg også, der er nogen herover eller andet sted. Hvis jeg husker rigtigt. Jeg kan lige huske det hele præcis. Ja, jeg kan ikke lide alle spotsene i hovedet. Og det der map, jeg har, det har jeg ikke lige fundet frem den her gang. Det er lidt dumt, men... Ja. Så skal jeg have et pengeskab. Og en charge! Nej. Nå, så ser vi, om der spawner nogen af dem her. Jeg ved ikke, hvordan de fungerer i præcis. Jeg ved ikke, om der er 100% spawn rate, men det er så forskelligt, hvornår i løbet af gamet de spawner. Eller om det er bare sådan, de er i stedet fra starten, om de spawner eller ej. Jeg ved det faktisk ikke. I hvert fald ikke nu. Om så kommer senere, det ved jeg ikke. Men vi tager videre. Next step. Altså, hvis du skyder på mig, så skyder jeg ikke på dig. Det er aftalt. Okay. Okay, lad dig være. Okay, jeg er fast i bilen. Kan du lade være med det der? Nej, det var ikke engang ham der, som jeg ikke gad at skyde på før. Det er faktisk en helt anden her. Lad det være. Jeg skal lige gøre noget andet her. Du må lige respektere mig, at jeg skal herud. Lad nu være. Jeg kan spawn her nemlig. Jeg kommer også lidt en su- Ah, okay, så langt kan vi heller ikke.
men her er de selvfølgelig ikke. Nå, nu går du der, bare. Er det hovedet ham? Eller den? Jeg ved det ikke. Please, at der lige spawner nogen nu. Ja tak, okay. Så. Nu så har jeg fundet ud af, at de ikke er så gode til at se folk i buske. Så det er meget lækkert. Hvad er det, gør sådan der? Det ved jeg ikke, jeg ikke. Så sidder vi bare her. Ip, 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 ip. Kan du komme væk fra den? Hallo? Det er sgu da et træls sted, du står. Sådan. Hvor fanden blev han af? Hvor er de chokplads nu? Jeg skal i chokpladsene. Jeg har dem på mig, Jeg tror, leder til chokplads, jeg har dem på mig. Okay. Åh, oh, fuck. Ah, der er ikke lige bygget med. Okay. Åh, jeg troede, det var chokpladsene, jeg havde smidt. Jamen, de var heller ikke der. Det, altså, så jeg fandt den en gang ud af fire mulige steder, jeg var. Og igen, når man ikke skal bruge dem, så er de der bare. Og hvorfor sidder han der også inde i en busk? Okay. Jamen, jeg havde godt kaldt den. Det går nok lidt galt, når vi begynder at optage. Jeg synes, det er træls med de her challenges her i den her sæson. Der er de der legendary. Det er fedt nok, at der er en, der giver mange XP, men så kan klare dem sådan flere stages. Men det er træls, at kun er en uge på dem. Fordi... Ja, det kræver lidt, at man spiller meget for at knakke alle de der. Jeg mener, man så bliver det også mig her og går bevidst efter dem. Men i sidste uge igen, der skulle man damage fra above, tror jeg. Og hver stage skulle man have 4.000 damage. Så man skulle have 20.000 damage for at klare den helt. Og det er fandme meget. Den lama. Det vil jeg gerne. Man skal selvfølgelig gøre det i team rum, hvor man sidder. Men så skal man lige få et headshot med en sniper, og det er 250. Skal alligevel have 100 headshots eller sådan noget. Det er også i overkanten, synes jeg. Jeg spawner over hinanden. Det er hyggeligt. Åh, den diger. Så var der nogle flere. Vi ser, hvor mange har vi så. Her har vi 37. Mange 3 mere for en... Jeg ved ikke, om der er nok en stage mere. Det går jeg ud fra. Jamen, lad os gøre det så. Så prøver vi lige den. En lama mere! What the fuck? En gave! Ej, men altså... Var det ikke engang jul mere? Nej, det er det ikke. Det er lidt i Fortnite stadigvæk. Jeg vil gerne have dem der med. Og 6! Okay, voldsomt. Voldsomt. Jeg klager ikke. Hvad? Altså, god. Samarbejde lige, tak. Så skulle jeg spawne her omkring. Men det ligner ikke, at der er nogen. Ellers har de været... Nej, så ville jeg stadig kunne se den der port der. Nå. Tryk. Nej. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Jeg tror, det sad hun fast i bilen, eller hvad? Det tror jeg måske, hun gør. Var det hende, der håndede mig? Ah. Jeg skulle tage en bounce hende. Jeg kan altså få sådan noget ud af det. Lidt guld måske. Ah. Wait. Jeg overvejede faktisk, altså sådan en... Åh, oh, for fanden da, hej. Sådan en lille pistol, der den altså ikke gjort. Oh. Okay! Så det var hans væg. Sådan en lille pistol, der den er faktisk ikke god. Ej, nu har jeg selvfølgelig købt det. Det har jeg glemt. Nå, jeg skulle bare chokke ud af det. Jeg har ikke regnet med, at han fik den væk eller en dør. Det må jeg indrømme. Er sniperen med? Hvor den ligge? Og så skyd... Spændende! Men den vil du gerne have. Okay. Okay. Fair nok. Hvad skal jeg bruge nogle af de andre skins også nu, jeg tænker over det? Jeg kan faktisk meget godt lide det her.
Det er sgu Kane. Det er Harry. Hvis nogen ser fodbold, så er det Harry Kane. Så kan være, jeg skal ud og dykke. Lol. Nej, hvis jeg ikke ser fodbold, så forstår jeg ikke det. Jo. Nævr mig. Den er også dårlig, måske det været. Men jeg synes, den er sjov. Så er der nogle af der Tottenham fans. Sorry. Den er bare pikke, ikke sant? Og det gider han, ikke? Så sidder et eller andet sted med en shotgun, ikke? Hvordan kan han bruge på minis? Okay. Må du tage pickaxe-fighten? Det hedder med lige. Men de spawner selvfølgelig heller ikke her. Ja, men kan du komme ned? Hvorfor laver du deroppe? Pisse farligt, præcis man kan falde ned. Nå, okay, come on. Man kan falde ned og dø. Du er ikke til meget hjælp, det er du altså ikke. Nå, så upgrader vi. Så det koster lidt, men det er vist også nogle challenges med, at man skal upgrade lidt. Så det gør vi lige lidt. Åh. Oh. Yep. Åh, den der. Jeg har virkelig ikke meget held, synes jeg ikke. Hvor er den næste sted, jeg skal ind og kigge så? Helt vist noget for sort. Ja, yeah, jeg tager til plæsen. Så griner vi ind. Ikke rammen. Men... Åh, min mus, den gik over i sådan... Jeg har sådan en god XLR-ting, jeg har fået. Den gik lige lidt i vejen. Min mus. Den kunne ikke lige nå så langt. Det er måske lidt. Ja, det var ikke så heldigt. Men vi er godt, vi er godt, vi er godt, vi er godt. Han har også lidt masse til mig. Det er lækkert. To derude. Og en, der er også en her. Hvad fanden sker der? Mere nu. Ja, skyd på ham. Han er træls, har jeg hørt. Hallo. Fuck, der er mange mennesker herude. Hvad er det? Jeg prøver bare at nakke de der, eller finde de der. Jeg er jo nogen der. Skrutter panda.dk. Wait. Det var jeg ikke havde. Hvorfor er der så mange mennesker herude? Jeg prøver bare... Hej, jeg er slet ikke klar på vej. Jeg skal have gjort mere plads til min mus, skal jeg godt mærke. Den går der i vejen der. Giv mig noget godt. Giv mig en charge. Det er jo ikke en charge. Men det er en god shotgun. Sådan, sådan. Altså, jeg er typen... Og det er nok mange af jer, der er uenige i. Men jeg vil hellere have en blå charge, tror jeg. Så vil hellere have det en sådan en her. Den er grøn, så jeg kan godt være, at jeg lige tænker lidt over det. Jeg ved ikke, at jeg har stok på de der 37 der, for ja, her er jeg heller ikke igen nu. Jeg er ikke særlig heldig. Eller ikke... Ja. De skulle heller ikke spawnet. Vi skal bare ikke længere op end 37. Der er vi stok. Jeg rammer ingenting. Hvor rammer jeg lidt? Han er fisk. Både han ikke fisken. Kom ned med det der, det vil jeg gerne lige have. Ja. Yeah. Ikke forbandet længere. Eller hvad vi nu er. Hvor er de andre? Ja. Hvis du lige... Hæft. Og så reloader lige den her. Ja, kom herover. Kom her. Sådan der. Det var den stage. Så jeg ved ikke, om der er flere. Det kan man ikke lige se lige nu, kan man? Først. Så done. Jeg tror måske, der er en mere. 15 fall damage. Det var ikke meget. Au, for fanden. Det er ked af. Ah, 30 HP. Ja, men jeg kan ikke få nogen væg, så tænker jeg, så må jeg jo prøve noget andet. Og det fungerer selvfølgelig ikke. Wait, tog de mit kill nu? Og der kommer tre af dem. Det er jo... Måske ikke så optimalt det her. 4 skud. Og jeg rammer ikke noget med dem. Åh, det... Var lige ved at gå rigtig galt. Wee!
de spawner. Men der er også en op deroppe. Det er lidt irriterende. Fordi jeg ikke noget skjold. Så danser. Oh fuck. Don't do it. Thank you. Okay. Tre mere down. Hehehe. Nej, du er kommet til at danse. Fuck. Yeah. Hvem har fikset det? Åh, tjart, den er bare så strong. I hvert fald mod en grå tag. Wait. Så får du op lige pludselig. Hvad er det, du laver? Tak. Det var slet ikke tæt på, at jeg ikke kunne få nakket dem. Vi mangler vi én. Vi kan se der, men vi mangler én. Hvorfor har jeg ikke farmet nogen mats? Hvad laver jeg? Jeg kan bygge en væg. Ej, jeg skal ikke reporte ham. Det er bare mig, der er dårlig. Nå, vi mangler en. Altså... Ej, jeg er en hat. Altså, jeg tænker selvfølgelig, at der er mats her under kister, men nej, jeg håber en gave. Der er jo ikke mats i. Ja, okay, så firster vi ham bare lige. Hvordan... Jeg tror, det er jo sidste stage. Jeg tror ikke, der sker noget, hvis jeg nakker flere, men jeg kan godt lige prøve. Så begynder han at danse på mig, og så smutter han væk, fordi jeg rammer ham. Han danser på mig først. Og så før vi kommer i kamp, så træder han 100, og så flygter han. Og så... Ja, jeg får set ham nu. Så. Det er fortjent. Det må man godt. Hvad er der med her nu? Wait, what? Okay, så skal jeg selvfølgelig ikke skrine. Men hvor fanden kom han fra? Jeg skal lige se, hvor langt jeg er kommet. I sådan en tier, som hedder level nu. Åh nej. Den der. Ja, okay. Og Asger, jamen så det... Ja, okay. Holly Jammer, PJ Patroller og Bundles. Altså, jeg forstår... Der kan man næsten til spyt. Jeg forstår ham ikke helt, men okay. Tusind tak igen. Ja. Den er faktisk meget sød, den der pingvin, man får. Nu skal jeg se. Så vi lige på. Jeg bringer lykke, kan jeg mærke. Ja, men prøv at se min pingvin, så hvis du synes, jeg er fin. Den tror jeg ikke, jeg har den der. Nej. Desværre ikke. Få se den søde små tær. Wip, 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 wip. Og halvstaklet også. Wip, wip, wip. Hvad vil jeg se? Wip, wip, wip. For den sød. Wip, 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 wip. Ja, der er ikke meget til at imponere mig, kan man godt mærke mig. Kan du lade være med det her? Yeah. Hermit crab.
Det er sådan en, hvad fanden hedder de på dansk? Eremitkraft? Nej, hedder de det? Eremitkraft? Er der noget, der hedder det? Eller en den stil, eller? Jeg løber rundt med en gave, hvad jeg laver, knægten! Nå, det er måske derfor, han ikke åbner den. Det var faktisk en lort af gave. Så er den nok pænere pakket ind. Det var slet ikke lige ved at være rigtig fint, det der. Fuck, syg hoved, mate. Det er os. Men han startede. Åh, oh, det var ikke meningen. Ups. Jeg tænker jo ting over i hen. Lidt her. Ja. Hvor fanden er tingene henne? Så fik jeg en chokesplæsende. Hvor fanden kom de herned? Det forstår jeg ikke helt. Hej fuck. Hvorfor gider den ikke? Var det ikke min væg? Oh my god, det var noget skrimlort til sidst, og jeg havde ikke noget healing, så det så skulle op. Ej, du tænkte ikke, fik ham der med skaren. Selvom det var så ikke ham, jeg døde til, men... Ja, der kan man bare se, altså jeg havde godt kaldt den lidt. Det er... Jamen altså, det er godt, prøv at se her. Før jeg gik i gang. Lå det. Hvor er han? Før jeg gik i gang, her. Se, det var godt. Det er sådan en team rumble, som skal I tage. Den. To wins. Siden da. 8. plads. Og fik en 3. plads der. Ej, det var ikke kønt. Det var lidt ærgerligt, at jeg ikke optog. Ja, det er fortrydt, men... det er min egen fejl, at jeg ikke bare lige optager med det samme. I stedet for at tænke, at jeg sidder og hyggespiller, og så går det faktisk meget godt. Og så har man lyst til at optage, for det går meget godt, og så går det rigtig dårligt. Sådan det. Men vi fik klaret det her. Vi fik en nugget. Det er ikke der, man kigger. Det der. Den er ikke mere. Vi fik klaret alle de der... Avogards, men jeg skulle nugget. Så det er jo lækkert nok. Og så har jeg fået en masse XP. Og jeg kommer tættere og tættere på 100. Jeg synes stadig, jeg ikke... Altså... Baby Yoda er da fed nok, men den er bare grænne. Jeg kommer aldrig nogensinde til at bruge den. Så jeg forstår ikke, hvorfor det der, det er tier 100. Altså, med tøj på. Der er ikke nogen forskel. Til den her, hvis du er 1000, den er heller ikke særlig pæn. Men altså... Ja... Jeg er altså overall ikke sådan vanvittigt begejstret for det her battle pass. Det må jeg sige. Ej, det er ikke lige mig. Det er det ikke. Men sådan er det jo. Det kan ikke altid blive godt. Lad os håbe næste sæson, at det bliver endnu bedre måske. I don't know. Nå. Ja, det gik ikke så godt til sidst. Sådan er det. Det må vi leve med. Men hvis du vil lide video, trods alt... Så meget gerne et like, abonner på kanalen, du skal give mig så pris på, og så må jeg bare have en rigtig god dag. Yes. Hej.